Den avancerede antispænk-funktion har to tilstande, hvor den automatiske tilstand er standard. Systemet registrerer overflader med dårligt vejgreb og justerer bremsemomentet og motornes moment for at forbedre dækkenes vedhæftningskraft. Hvert forhjul styres individuelt for at få en forbedret effektivitet. Erfarne fører kan aktivere tilstanden ekspert på multifunktionsskærmen, og det kan give større trækkraft. I denne tilstand er korrektionen af bremsemomentet aktiv, og føreren beholder kontrollen over motormomentet via speederen. Ved hastigheder over 40 km i timen går systemet automatisk tilbage til automatisk tilstand, og der vises en besked på instrumentpanelet.